står der her med Rose, hun er lige vågnet. Ikke skat, du er lidt pyller. Vi er på vej til at flytte vores lejlighed. Det er sygt mærkeligt. Det lige slået mig sådan, at det er jo her, at Rose, hun sådan er vokset op. Og sådan, det er bare mærkeligt, fordi nu tager vi til Roskilde, og jeg skal nok opdatere jer på situationen med den anden lejlighed. Du kan lige sidde der. Det her, det er min gamle lejlighed. Jeg tror, jeg laver sådan en empty house tour, så jeg lige kan se. Er du klar der? Men jeg vil bare lige hurtigt sådan lave en lille check-in, sådan, fordi nu er vi på vej til Roskilde lige om lidt. Jeg skal bo hos mine forældre et stykke tid. Vil du gøre ned? Er jeg kedelig? Er jeg kedelig? Hva? Okay. Nej. Nogle gange går den. Så ja, her står jeg i en gammel lejlighed, som vi har bakket helt ned. Og vi skal følge det, og alting har bare gået så hurtigt, så der er bare ingen af os, der har registreret, at vi er på vej til at flytte, og det er fucking wild. Nå, jeg opdaterer løbende i løbet af dagen. Ja, vi håber, alt går godt. Hej! Smutter vi til Roskilde? Er det klar, Nelle? Hej venner. Nu tjekker jeg lige ind igen, og det er her, jeg gad, fordi min mor står og stiger på mig lige her. Og Rose gør også. Kom lige sige hej. Kom lige sige hej. De skal vi spise det fra. De skal vi spise det. Hun har ikke 2 sekunder til at sidde stille. Vil du ud i verden? Okay. Over til mamma. Over til mamma. Nå, nu har jeg lige sådan 2 sekunder, inden solen den går ned. Det har været fucking kaos i dag. Vi har flyttet. Det, der sker, det er, at det er ikke sådan 100% sikkert, at vi overtager det sted, vi gerne vil have. Men det er sådan 55. Jeg beklager min makeup. Den har ikke, hvad den har været. Nå, det, der sker, det er 95% sikkert, at vi flytter. Vi har ikke skrevet under endnu, men hende, som... Altså, vi har lavet aftalen med, at hun skal flytte ind i vores lejlighed og leje den. Og hvad det hedder, så skal vi så købe hendes bolig. Vi har ikke skrevet under endnu, men vi har ligesom aftalt, at fordi at Rose skal starte i vuggestue så hurtigt, og alle de her ting, så har vi fået lov til at flytte lidt hurtigere. Jeg prøver sådan at undgå den der solstrål. Så ja, det har været helt crazy i dag. Vi har næsten flyttet alle vores ting og mangler kun nogle få ting. Og så i løbet af den her uge, så skal vi lige have gjort rent. Eller hyret noget rengøring. Og malet gulv. Og så er den klar til nogle nye lejer, så vi håber bare, at det hele går igennem. Men det er vi også ret sikre på. Men det er ikke sådan der helt 100 endnu. Jeg ved ikke helt, om jeg skal afsløre. Okay, jeg afslører, at vi skal bo i 3 kroner. det er sådan en ny by uden for Roskilde, som er virkelig, virkelig hyggelig. Den har bare alt. Altså sådan, den har natur, og det er der, hvor at, studierne ligger, hvad det hedder, RUK. Og der er vuggestue, børnehave, alting er i 3 kroner, og der ligger natur, og der er en station lige 5 minutter derfra, og der, hvor vi skal bo, der var sådan... Det bliver så fint, og jeg glæder mig til at vise jer det. Jeg tænker, at min næste volume 3, det bliver house tour, så I kan se. Men vi har været rigtig heldige, fordi at de ikke rigtig kommer på markedet. Så vi er sådan, vi går virkelig meget og håber, og altså, vi er rimelig sikre på, at det kommer til at ske. Ellers var vi, havde vi heller ikke flyttet alle vores ting. Vi flyttede alle vores ting hjem til mine forældre i dag, så vi skal bo lidt hos Roses mormor og morfar. Det bliver hyggeligt, og sikkert også mega presset. Ha! Men ja, det var bare sådan en lille check-in. Alle vores ting er ved at være her. Kenneth, han er lige den sidste tur inde på Christianshavn og hente nogle af vores ting. Og det har været super mærkeligt i dag, for jeg tror ikke, der er nogen af os, der rigtig har forstået, at det sådan er sidste gang, du ved, sidste gang vi besøger vores kioskmand,
sidste gang alle de her ting, altså sådan, det er bare, det er lidt mærkeligt, ikke? Fordi at man sådan får nogle rutiner derinde og kender menneskerne, der er omkring og alt sådan noget. But anyways, vi glæder os helt vildt meget til det nye hus og indretning og alt sådan noget. Nå, så fik jeg endelig lavet en opdatering. Det var ikke så langt. Men jeg håber, I synes, det var interessant, og at I glæder jer til at se mit hus. Jeg glæder mig til, sådan, jeg er allerede ved at indrette. Jeg vil helt vildt gerne have noget nyt gulv, og jeg får mit helt eget studie. Det er så fantastisk. Altså, det glæder jeg mig helt vildt meget til, sådan så at der er plads til, at jeg kan gå ind og arbejde og lave videoer til jer, og alle de her ting, som jeg helt vildt gerne vil. Så det er bare helt vildt fedt, og vi glæder os til at få meget mere plads. Og jeg glæder mig til, at Rose, hun skal starte i vuggestue, fordi jeg kan bare mærke, at hun er klar til det. Så ja, så tror jeg rigtig, at jeg har mere. Udover en lille update herfra. Jeg håber, I har det godt derude. Jeg ved godt, mit content det er sådan lidt... Er hun der? Er hun der ikke? Og jeg er hej, Niall, der ikke gider at være der mere. Men... Jeg tænker, I kan forstå det, hvis vi sådan, når det er, at vi sådan ASAP er flyttet. Sådan, det har taget virkelig kort tid. Så nu vil jeg slappe af og udgive videoen. Og skål til jer derude, og vi ses i min næste video. Jeg overvejer at lægge en Novena tutorial op, Novena på paletten. Det kan godt være, der sker. Og nu sidder jeg bare og plapper, ligesom jeg gør i alle andre videoer. Hey! Så nu vil jeg bare smutte. Tak fordi I kiggede med, og masser af kærlighed fra mig til jer. Og vi ses igen i min næste video. Hej!